Gennem tiderne har spiritus altid været en lækker genvej til romantik. Skulle vi tage et eksempel? Den unge dame oppe ved baren. Johnny, tror du ikke, at den dame kunne klare en whisky? Vodka. Okay, en hel flaske på min regning. Drik det sprøjt ud, så får vi noget frisk. Skål. Så skal jeg have lidt vodka. Ej. Det luner, ikke? Lidt mere. Kommer der ofte her? Du skal have en til, hva'? Dejlig drik. Skål. Den ser ud til at virke. Må ikke den unge dame skulle være moden til et lille nøs nu? Skal vi lige prøve en gang?